Jeg hedder Tobias Elstrup, og jeg er fysisk træner i Randers FC. Det vil sige, at jeg står for den daglige planlægning og testning og er sådan ansvarlig for, at spillerne de restituerer på en god måde og udvikler sig rent fysisk. Det vi kan se i moderne topfodbold, det er, at spillet det bliver mere og mere intenst. Det vil sige, at det stiller større og større krav til spillerne. De sprinter mere, løber mere højintenst, og det stiller et enormt stort krav til restitution, både søvn, men også kost og kosttilskud. Derfor så har vi et samarbejde med Bodylab, der leverer kosttilskud. Det samarbejde er vi rigtig, rigtig glade for. Det har vi, fordi at det er med til at lægge detaljer på for hver enkelt spiller. Hver individuelle spiller kan få det, de har behov for, så de kan præstere maksimalt i kampene, når der er point på spil.